Og ellers så er der nogle... Er jeg den eneste, der er ude også? Ja, det er lidt den eneste, der er unormalt. Ja. Så du har lavet det bare for mig? Ja. Så tager jeg... Lilleboy! Hey, båltal! Bålpis! Og der er den officielle båltaler, Bo. Det kan være 180. Se, hvordan de varme bærte hun har. Han forholder sig roligt indtil videre. Han er nervøs. Åh, ja, før. Ja. Han er rystet. Ej, de brænder kirsebær. Hey, må jeg gerne lige lave noget sjovt? Nej. Ej, jeg vil godt trylle lidt. Jamen, du skal ikke lave... Glas. Nej, vi skal ikke have plastik, der bliver brændt af. Ja, tak. Åh, hvad man, jeg er god til det. Jeg gør den bare lige. Det er giftigt, sådan noget røg, der kommer fra plastik. Ja. Det er der ikke mere i. Går det ud nu? Nå, for fylden. Så må vi have noget benzin på, Anders. Hvad med din Der kul? Der skal benzin på. Nej, det skal der ikke, så eksploderer. Nej, det er giftigt. Tak for det. Det var vand nede i den her, ikke? Ej, prøv at hælde noget benzin på. Går det ud nu? Ja, han laver lige en sti, så ikke kan få fat i det her, der ligger herovre ved os. Og så kommer der en bålstil med stivelse. Det tror jeg klar til at løbe snart. Ja, jeg er snart klar til at løbe. Ja, men så skal vi lige passe på, for det er ellers står med varmt nu. Så skal du løbe den vej der, ikke? Ja. Nu kører det. For alvor. Jeg mister. Nu begynder det at løbe ud. Det løber ud. Det løber ud. Jakob, Nu kører det. Er du klar over, hvad det var, du hævde op der? Nej. På en brandhælde. Var det det? Ja. er du klar over, hvor gode de jordbær de er? Har du smagt dem? Har du smagt dem? Ja. Hvad gør du med? Christina, hun har puttet sukker på dem. Jakob, har du fået lov? Må jeg? Ja, men så skal du passe på dig selv. Ja, selvfølgelig gør jeg det. Jeg vil godt lille barnet. Jakob, det er det sidste, du putter på. Okay. Så sidder den. Kom her. Vil du så det så skop? Det er min. Og der er gået ild i brættet. Jeg synes ikke, du skulle drikke den, for der er hø i. Det går nok. Vi er her i dag, så er det fordi, vi fejrer den længste dag på hele året. Det er den dag hele året, hvor der er mest lys. Og lyset, det bruger vi som livskilden i vores liv. Men det er ikke bare lyset og bålet, vi bruger til livskilden i vores liv. Det er også bålet, vi bruger til at brænde de onde ånder væk. De onde ånder, som vi gerne skal have væk, inden vi begynder at høste det, vi har sået i foråret. Vi bruger lyset og ilden som hjælp til, at vi får et godt liv og en god høst lidt senere på året. Det kan vi lære noget af. Vi kan også bruge lyset den dag i dag. Vi skal blive ved med at holde fast om lyset. Blive ved med at skabe livskilde, fordi der stadigvæk er mange farlige ting, der lurer derude. Så derfor, når vi er i en verden, hvor der er farer, der lurer derude, så skal vi sørge for hele tiden at brænde de ubehagelige ting væk og nyde, at der er lys og liv, der venter forude på en god fremtid. Skål og godt nytår! Nu er det. Juhu! Nu er det ikke så godt, det brandfælde der, I har det gang i der. Det er da fint. Det er da helt taget væk. Det er helt med. Langt ude i skoven var der et lille hus, og i huset der boede en lille tyk mand og hans ko. Jeg fik faktisk en bog den anden dag. Nu sparer det ud over Min chef havde skaffet en julebog. Ej, hovedet. Med 24 afsnit. Og en gårdløs bibliotek. Nu ryger møblerne sig en tur også. Så kan Bare de vent, lære du om lidt, der vil sige. Store dine ting, de kommer på lige om lidt. Din hjørnesofa, den er smuttet.
Bare det brænder op igennem. Ja. Der Ja, er det kommer op igennem lågen der. Det ser meget godt ud. og sygt. Det er for sygt. Det er sygt!